får fuld flop. Ja, det må du gerne. Et Challenger-fly og en besætning i Grønland under Arktisk Kommando. 130. Sink rate. Luftgruppe Vest er navnet på den flyovervågning, som Danmark etablerede i Grønland i starten af 1960'erne. I dag skal vi flyve en fiskeriinspektion, og min opgave er at sætte mig her og planlægge dagens rute og se, at det hænger sammen med fuel og tid. I denne udsendelse følger vi fly og besætning 10 dage i august 2014.